Jeg synes, det er super fedt, at mit uddannelsessted også er et mødested med mine venner. Og lige så meget som jeg glæder mig til at få huen på at blive færdig, lige så sørgeligt og bemodigt er det også at skulle sige farvel. Efter handelsskolen der har jeg masser af muligheder, og der går ikke en dag, hvor vi ikke snakker om det. Men der er ikke nogen af os, der ved, hvad vi vil, og vi er alle sammen meget usikre omkring vores fremtid. Vi skal simpelthen i gang nu, og nu skal vi se, om vi kommer til at arbejde lidt. Jeg tænkte lidt på, for lige at kickstarte det her med spørgsmål, som vi skal i gang med lige om lidt. Og det bliver meget simpelt. Vi får simpelthen sådan en lille blok her, og så får jeg en blyant, og så skal vi simpelthen bare producere så mange spørgsmål, vi kan. Ikke så hurtigt vi kan, men vi kommer til at bruge sådan lidt kort tid til det, og så prøver vi lige at hjælpe hinanden, så vi kan komme nogle stykker vej med det der. Så kan godt se, om vi laver lige sådan en lille brainstorm, som bare er ganske hurtigt. Når jeg nu siger det her med ungdomsuddannelse, tage en uddannelse, det er gået i skole. Hvad fanden kommer I så til at tænke på? Hvad er det første, der er ind i jeres hoved? Afleveringer. Fremtid. Valg. Lektier. Projekter. Jobmuligheder. Venner. Socialt netværk. Fester. Faglighed. Udvikling. Hvis du ikke har et godt samarbejde med din lærer, så lærer du ingenting, fordi at så tager han afstand fra dig, og så lærer du faktisk ingenting. Okay, jeg har fået lavet en planche her med 3 kolonner. Nu er det meningen, at I skal gå spørgsmål igennem, begynder at kategorisere dem og lægge dem i grupper. Kan afleveringer planlægges indbyrdes af lærerne, så de bliver mere overskuelige? Hvordan hjælper uddannelse elevernes personlige udvikling? Skal det være lysten, der driver værket? Hvordan bliver vi engagerede og aktive elever? Er den billigste løsning altid den bedste løsning? Kan der komme mere information om uddannelserne og konkret hjælp? Hvis jeg får en ordentlig vejledning, havde jeg ikke valgt den uddannelse, som jeg droppede ud af. Et socialt netværk er altafgørende. Det er vigtigt med gode lærere og venner, der kan samle en op, når man har en dårlig dag. Jeg synes, det er uinteressant at komme i skole i det, lærerne de ikke er forberedt. Lærerne har meget svært ved at formidle det stof, hvilket også gør, at undervisningen bliver mere uinteressant. Hvem sørger for, at alle eleverne i en klasse er med i et socialt netværk? Hvorfor er jeg usikker på min fremtid? Er det de sociale aktiviteter, der får de unge gennem uddannelsen? Hvad nu hvis der er obligatorisk lektiehjælp i alle fag? Hvorfor er der større fokus på elevernes faglige krav end på deres personlige udvikling? Hvordan kan praktikperioder i virksomheder højne niveauet og få flere til at gennemføre en ungdomsuddannelse? Hvis jeg sådan skulle sige det med et ord, det der med at tage ungdomsuddannelserne og træffe valg for resten af sit liv, så tror jeg, det handler om usikkerhed. Hvis jeg sådan skulle sige det med et ord, det der med at tage en ungdomsuddannelse og træffe nogle valg for resten af sit liv, så tror jeg, det handler om usikkerhed. Hvis jeg sådan skal sige det med et ord, det der med at tage en ungdomsuddannelse og træffe nogle valg for resten af livet, så tror jeg, det handler om usikkerhed.